Jagtrejsefeber. Savner du en guide til, hvordan du kan arrangere en gratis jagt i New Zealand, fra flybilletten bookes til trofæerne hænger hjemme på væggen? Vil du lære noget om storvildtsjagt i Australien? Fascineres du af stenalderjagt med traditionel bue efter Afrikas grå spøgelse? Har du lyst til at lære om jagt fra hesteryg i ægte nordamerikansk vildmark? Tør du udfordre dig selv med iskold bjergjagt i 4.000 meters højde på de centralasiatiske bjerge? Har du prøvet at gemme en guldmedaljebuk, blot for året efter at opdage 4 store guldmedaljebukke holde til i dit revir? Og vil du vide, hvordan 4 store bukke kan trives sammen på blot 5 hektar? Uanset hvad du svarer, vil du få glæde af at tage med Jagtrejsefebers 5 forfattere på jagtrejseeventyr på 6 kontinenter. Claus Ballisager har gennem de sidste 15 år arbejdet hos outfitter i klodens sidste rigtige vildmark, Alaska. Han har med sit kamera fulgt trofæjæger på jagt på meget udfordrende destinationer. Erik Hahn Pedersen er direktør for Diana Jagtrejser og har været på jagt på utallige destinationer og deltaget i mange Hunters videoproduktioner. Han er kendt for sin passion for og erfaring med jagt på kapitale råbukke, som han kompetent fortæller om i denne bog. Jens Kjær Knudsen er en af landets mest erfarne trofæjæger med over 120 forskellige arter på væggen i jagtstuen. Jens er formand for Nordisk Safari Klub og deler i bogen ud af sin viden om jagt på 3 af klodens kontinenter, Oceanien, Sydamerika og Nordamerika. Jørgen Foldner er buejæger og har i lange perioder levet det vildt, han kunne nedlægge på sine vildmarksture rundt om i verden. Jørgen jager næsten udelukkende med traditionel bue og fortæller i Jagtrejsefeber om en buejagt efter kudu i Sydafrika. Thomas Linde Nissen rejser med kamera, pen og jagtvåben 3 måneder om året. Han er freelance jagtguide i Grønland og fortæller blandt andet om jagt i Grønland, bjergjagt i Kirgisistan og selv arrangerede jagter i New Zealand. I Jagtrejsefeber tager de 5 erfarne og anerkendte eventyr med på jagt på 6 kontinenter på kloden. Bogen er bygget op af levende jagtberetninger med et væld af brugbar information, der kan være til glæde for den rejsende jæger. Du får en udførlig guide til helt eller delvist selv at kunne arrangere en jagtrejse på et specifikt revir. Bogen behandler emner som relevante organisationer, etik og moral og de risici, der er forbundet med selvgjorte arrangementer, og dermed også hvilke fordele et velorganiseret jagtrejsebureau kan tilbyde. Bliv inspireret ud over det sædvanlige og tilegn dig viden, som kan sikre, at din næste jagtrejse bliver billigere og bedre og mere eventyrlig. Køb Jagtrejsefeber nu.